Ja, så er vi næsten 8 uger gamle, ikke? Ja. Hvor kan vi lege. Og så kan vi så se her, hvor katten er henne. De skal bare ikke komme for tæt på, vel? Der står hvor mor ude og kigger ind, ikke? Sofie, kom her. Ja, gå du. Gå du. Vallerne. Sofie, kom her. Sofie. Nå, nu overfalder vi altså lige katten. Kodo, du må jo stikke dem en. Sofie, kom, ikke så stærkt. Så dygtige. Nu står de alle sammen og vil ud til Nala og Emse. Hvor dygtig, Kodo. Så laver de andre. Og de har lige fundet noget der. Det er også dejligt vejr, ikke? Og så er der så en, der er ved at gå ind. Sofie! Ej, prøv lige at se mig. Sofie! Så er der nogen, der er gået ind i sommerresistensen. Det er Koos snebur, hvor hun kan sidde og se, når det sneer. Nå, du kan godt finde ud af at komme ud, Vallerne, og så går der en anden ind. Og ja, det er smart. Hop, Fluffy. Fluffy, hun sidder deroppe. Smart. Hvordan kommer man ud af sådan et glasbur? Ja, det er godt. Er du stadigvæk ved at fælde de træ derovre? Hvad, Vallerne?